på grundlovsdag i dag hyldes grundloven med dens rettigheder og friheder, men flere partier ser også mangler og moderniseringsmodne paragrafer i rigets forfatning. Få har et overblik over, hvad Folketingets 9 partier svarer på spørgsmålet om, hvad de vil ændre i grundloven. Læs også, grundloven er blevet ændret 4 gange på 169 år, derfor fejrer vi grundlovsdag 5. juni. Danmarks Riges Grundlov blev vedtaget af et stort flertal i den grundlovgivende forsamling den 25. maj 1849, kort tid efter, nemlig den 5. juni, blev den underskrevet af Frederik 7. Med grundloven erstattede folkestyret kongens enevælde, men kun omtrent 15% af befolkningen fik stemmeret. Kvinder, tjenestefolk og fattigfolk havde ikke stemmeret. Siden 1849 er grundloven blevet ændret 4 gange. Senest i 1953, hvor den blev stadfæstet af Frederik 9 på grundlovsdag den 5. juni. Ingen aktuelle planer om ændringer. Folketingets største parti har ingen aktuelle planer om at ville ændre grundloven. Dels er det med rette en besværlig manøvre, forklarer grundlovsordfører Nick Hækkerup, og de ændringer, Socialdemokratiet i givet fald ville lægge op til, er vigtige, men ikke uopsættelig nødvendige for Danmark, siger han. Hvis grundloven en dag skal revideres, vil partiet dog gerne eksplicit få slået fast, at ingen er over eller ved siden af Folketinget, og samtidig styrke Folketingets indflydelse på udenrigspolitikken, udvide værnepligten til også at gælde for kvinder og sløjfe bestemmelsen om, at kongen skal stadfæste nye lov. Hvis man i øvrigt gik i gang med en grundlovsrevision, ville der være bestemmelser, som kunne udgå, fordi de ikke længere er relevante, andre ville sprogligt kunne opstrammes, og der ville kunne laves mindre indholdsmæssige ændringer, siger Nick Hækkerup. DF, storartet grundlov skal ikke ændres. Vi synes, at vi generelt har en storartet grundlov, som er berømmet i andre lande, som sikrer frihedsrettighederne, og som, uden folkeafstemninger, umuliggør overdragelse af suverænitet til fremmede magter og unioner af enhver art, siger grundlovsordfører Søren Espersen. Han så dog gerne, at visse danskere, der bor i udlandet, kunne få lov til at stemme ved danske folketingsvalg. Det kræver ifølge grundloven fast bopæl i Danmark at have stemmeret til Folketinget. Men at sætte en grundlovskommissionsproces i gang blot for at ændre en enkelt mindre ting som udlandsstemmer ville medføre, at Pandoras æske åbnes, og alle mulige og umulige væmmelige sorte gespenster flagrer ud. Så niksen biksen, siger Søren Espersen. Sådan ændrer man grundloven. Det er grundlovens paragraf 88, der fastslår, hvad der skal til for at ændre i grundloven. Paragraf 88 vedtager Folketinget et forslag til en ny grundlovsbestemmelse, og regeringen vil fremme sagen, udskrives nyvalg til Folketinget. Vedtages forslaget i uændret skikkelse af det efter valget følgende folketing, bliver det inden et halvt år efter den endelige vedtagelse at forelægge folketingsvælgerne til godkendelse eller forkastelse ved direkte afstemning. De nærmere regler for denne afstemning fastsættes ved lov. Har et flertal af de i afstemningen deltagende og mindst 40% af samtlige stemmeberettigede afgivet deres stemme for Folketingets beslutning, og stadfæstes denne af kongen, er den grundlov. V. Ejendomsretten skal sikres bedre. En grundlovsændring ligger nok ikke lige for, men skulle man i gang, så er paragraf 73 om ekspropriationen nok en af de bestemmelser, vi bør se nærmere på med henblik på at sikre borgerens rettigheder, siger Venstres grundlovsordfører, Preben Bang Henriksen. Paragrafen fastslår, at ejendomsretten er ukrænkelig, og at man ikke kan tvinges til at afstå sin ejendom,
med mindre almenvellet kræver det, og det i øvrigt udløser fuld erstatning. Men almenvellet er ikke nærmere defineret, påpeger Preben Bang Henriksen. Ejendomsretten er ikke mere ukrænkelig, end at et flertal i en kommunalbestyrelse kan beslutte, at deres lokalplan er tilstrækkeligt grundlag. Den manglende definition betyder, at borgeren kan blive tvunget til at afstå sin jord til skydebaner, golfklubber og festivalarealer. L. Retten til bolig, arbejde og skole skal udvides. Enhedslisten har flere grundlovsændringer i ærmet, blandt andet at adskille kirke og stat, sætte valgretsalderen ned til 16 år og sløjfe kongehuset som den lovgivende magt. Og så vil partiet styrke borgernes rettigheder på en række områder. De sociale rettigheder om ret til bolig, arbejde og skole skal være reelle og udvides, så de ikke blot er symbolske. De skal ikke blot tolkes som hensigter, men som noget, der skal opfyldes, da de er forudsætningen for at kunne deltage i demokratiet, siger grundlovsordfører Rosa Lund. Derudover vil Enhedslisten ændre bestemmelsen om, at udlændinge kun kan blive danske statsborgere via en lov. Det skal i stedet være en forvaltningsmæssig opgave, så politikerne på Christiansborg ikke skal behandle ansøgningerne om statsborgerskab. LA, borgerrettighederne skal skærpes. I grundlovsordfører Christina Egelunds optik kunne borgerrettighederne med fordel skærpes, så det ikke ville være så let for Folketinget at gå på hugst i dem. Der er eksempler på, at ytringsfriheden indskrænkes som følge af vor tids skarpe værdidebat, siger hun. Regeringspartiet vil også sikre borgerne en bedre beskyttelse af den private ejendomsret, hvis eksempelvis staten tvinger dem til at afstå deres ejendom ved ekspropriation. Liberal Alliance vil blandt andet sikre, at borgere får fuld kompensation svarende til markedsværdien af den afståede ejendom, og at der kun kan eksproprieres til offentlige formål, altså ikke private virksomheder og organisationer, og kun hvor mindre indgribende foranstaltninger ikke kan benyttes. Ændringer af grundloven. Grundloven er Danmarks forfatning og dermed den lov, der beskriver de grundlæggende regler for det danske samfund. Den er fra 1849, men er ændret nogle gange siden 1866. Kongen og de største godsejere får ret til flest pladser i landstinget, der var det ene af Folketingets to kamre. 1915. Kvinder og tjenestefolk får stemmeret. 1920. Sønderjylland bliver tilbageført til Danmark. Kongen kan ikke erklære krig eller slutte fredet uden rigsdagens samtykke. 1953. Valgretsalderen sættes ned, der indføres betinget kvindelig arvefølge til tronen og landstinget opløses, så Danmark får et kammersystem med Folketinget som eneste nationale repræsentative forsamling. Alt, naturen skal have grundlovsrettigheder. Alternativet vil give naturen grundlovssikrede rettigheder som ret til at opretholde alle sine levende systemer, sin diversitet, rent vand og luft og ret til at være fri for forurening og blive fyldestgørende genoprettet, når menneskelige aktiviteter har påvirket den negativt. Det er nødvendigt, at vi giver naturen nogle grundlæggende rettigheder på lige fod med menneskets rettigheder, fordi naturen har en ret i sig selv, og fordi naturen går forud for alt andet, siger grundlovsordfører Josef Hine Fock og tilføjer, rettighederne, som skal skrives ind i grundloven, skal gælde hele naturen, lige fra miljøet til det globale klima. Det vil i første omgang være staten, der er forpligtet til at sikre, at naturens rettigheder håndhæves, på samme måde som med menneskerettighederne. Er kirke og stat skal adskilles og kongen skal ud. Grundloven skal afspejle virkeligheden og være skrevet i et sprog, man forstår, mener de radikale, der har flere forslag til ændringer. Kongen skal erstattes med regeringen,
da det i realiteten er sådan, det fungerer i dag, og det skulle man gerne kunne læse direkte ud af grundloven uden først at skulle spørge en jurist, siger grundlovsordfører Sonja Stampe. Derudover vil de radikale adskille kirke og stat, give udenlandsdanskere stemmeret og skrige ind, at internationale konventioner er en del af dansk ret og skal håndhæves af myndighederne. Og så vil partiet have en helt ny paragraf om, at Danmark kun kan deltage i en krig, hvis 2/3 af Folketinget støtter det. Vi vil undgå en ny Irak-krig, hvor danske soldater blev sendt afsted på det snævrest mulige grundlag, siger Sonja Stampe. SF, retten til en bæredygtig fremtid skal grundlovssikres. SF vil også adskille kirke og stat og skrive kongemagten ud af de politiske processer, fortæller grundlovsordfører Karsten Hynge. Dronningen skal ikke ind over regeringsdannelser, og hun skal ikke underskrive love, siger han og foreslår, at den traditionelle dronningerunde, hvor regenten udpeger en person, der får til opgave at danne regering, erstattes af en formandsrunde, hvor kongehuset ikke indblandes. SF vil også tilføje forholdet til menneskerettigheder og internationale konventioner i grundloven og indføre retten til en bæredygtig grøn fremtid. Derudover vil partiet opdatere retten til privatliv, så digitale rettigheder bliver skrevet ind i grundloven. K. Der skal ikke ændres et komma, vi har et rigtigt godt samfund, som står stødt og solidt på grundloven. Derfor skal der ikke ændres et komma, siger grundlovsordfører Mette Abild Gaard. De konservative mener, at politikere hvert år omkring grundlovsdag flokkes med idéer til, hvordan grundloven kan ændres, men for os at se er styrken ved grundloven netop, at den ikke ændres hele tiden. Stabiliteten, sikkerheden og trygheden ved vores fælles værdier og rettigheder er noget af det absolut dyrebareste, vi har. Grundloven er, som grundloven skal være.